Nu skal du se, hvordan man finder mit kontor på Vibenhus Runddel. Her der står vi og kigger på den store fine skulptur, der er uden for Lyngbyvej 20. Hvis vi kigger til venstre side, så er det ned mod Fælleparken og Nørre Allé og Jagtvej. Ja, dernede. Og hvis vi drejer hovedet over for, ligger der en stor Føtex. Også til højre, der er det ned imod Rygeparken station og Lyngby Motorvejen. Den ligger herude videre den der vej. Men vi vender os om i stedet for og går rundt om den fine skulptur og ind i Lyngbyvej 20. Så er vi her. Her på Lyngbyvej 20, der ligger der en masse forskellige firmaer samlet i en rigtig stor bygning. Der hvor du skal hen, det er ind i elevatoren, som er midt i bygningen. Og du skal op, så du trykker på op-knappen. Når døren åbner, går du ind. Gætter på, at du har prøvet en elevator før. Og så trykker du på tredje sal. Dut. Og kører op til Regus receptionen, der ligger på tredje sal. De her elevatorer. Kan I huske dengang, man tog hele vejen ind til Ilum, bare for at køre sådan nogen? Og når du kommer op på tredje sal, så går du ud af elevatoren, rundt om trappen, og her bag glasruderne finder du så receptionen, hvor du bare henvender dig og siger, at du har en aftale med min kusine Maria, Maria Grundtvig. Der sidder altid nogle flinke receptionister klar.